Først så laver jeg en lykke, danner min maske, sætter den op på pinden. Og her har jeg bare en kort endetråd, den skal ikke bruges til opslag. Så kørte jeg masken hen, så jeg ligesom har den her i venstre side, venstre pind. Og nu strikker jeg så 3 masker med strikopslag. Det vil sige, jeg strikker en ret, drejer den, sætter den op på pinden. Strikker en ret, drejer den og sætter den op. Strikker en ret og drejer den. Så nu har jeg 4 masker på min pind. Så starter jeg med at strikke de 2, og så lukker jeg en maske af, strikker en til og lukker den næste af. Og så sætter jeg den her maske drejet op på pinden. Nu har jeg ligesom den første pynte i min sådan den her picot opslag. Og nu slår jeg så 4 masker op med strikopslag. 1, 2, 3, 4. Strikker de første 2. Lukker en maske af. Strikker en til. Og lukker den næste af. Og så drejer jeg, før jeg sætter den tilbage på pinden. Nu har jeg så 2. Igen slår 4 op med strikopslag. 1, 2, 3, 4. Strikker 2. Lukker en af. Strikker en til og lukker den næste af. Og sætter den tilbage på pinden. Sådan fortsætter jeg, indtil jeg har det ønskede antal masker. Man kan sige, at nu har jeg 6 masker. Og sådan kan man så lave en hel opslag på den måde. Sådan en picot opslag.